2 point, Mads. Mads, pas på den triangle. Hold. Du har fået point. 5-0 til dig, Mads. Kør på. Kør lige som du gjorde før. Sådan der. Stærkt. Hold. Hold. 9-0 til dig, Mads. Hold ham lige der, så han bliver lidt træt. Lad ham brænde noget energi af. Der er rutine. Hallo!